Følg med ind på banen sammen med start nummer 19, Konstantin Kønnenmann. Start nummer 20, Lars Thier Køller må gerne holde sig klar i pitten. Og start nummer 21, Kim Andersen skal holde sig klar på opvarmningen. Og komme ind lidt senere. Så da hun er færdig, så skrider hun. Så lige ind foran stilen, når hun begynder at springe over. Så hun ikke kan komme og blive rundt. Så stoppede hun jo op. Så fik hun til gældet den anden. Ja, det kan jeg godt høre. Sorry. Men altså, derfor kan man nok finde ud af færdselsreglerne herinde.